Nu kommer jeg lige lidt sent ind i det, men jeg tænkte på, om jeg ikke lige endnu en gang må spørge med hensyn til graviditeten, hvordan du har det? Jo. Jamen, jeg har det fantastisk godt. Altså, jeg føler mig enormt heldig, og jeg har faktisk overhovedet ikke haft sådan nogle af de der klassiske kvaler. Jeg bliver lidt træt om aftenen, men det kan nok i virkeligheden lige så meget have noget at gøre, men jeg står meget tidligt op, når jeg laver morgen-tv. Så hvis jeg bare får lov at sove lidt, så har jeg det virkelig godt. Hvor langt er du cirka henne nu? Ja, altså nogenlunde midtvejs, ja. Og hvad siger Billy til det hele? Jamen, hun synes, det er rigtig dejligt. Altså, i lang tid, der troede hun jo bare, at jeg var blevet tyk, fordi jeg havde spist lidt meget mad. Og nu begynder hun godt at forstå det der med, at der ligger en baby, og det synes hun er rigtig spændende og sådan noget. Og så går hun meget op i, at hun gerne vil være storebror. Ja. Hvor har hun det fra? Jeg tror, det er fordi, at vi læser en bog om en, der hedder Willy, som bliver storebror. Og så tror jeg på en eller anden måde, hun har ligesom hægtet sig fast i det der med at være storebror på en eller anden måde. Ellers kan det være, hun bare synes, det lyder sjovt, ikke? Fordi vi går jo også og siger, om det bliver en dreng eller en pige eller sådan noget. Så det kan også være, hun tænker, at titlen, den måske også er sådan lidt til debat. Bliver man storesøster, bliver man storebror? Jeg ved det ikke helt. Det er noget med, I faktisk godt ved, hvilket køn det bliver nu. Ja, det har vi lige fundet ud af faktisk, ja. Men det holder vi lige lidt for os selv, indtil vi lige sådan har fået sagt det til de nærmeste og sådan noget.